I den her video, der skal vi kigge på lærerrollen. Vi skal kigge lidt på, om det at være lærer er en rolle, man påtager sig, ligesom det er på teatret, hvor man spiller en anden end den, man er. Spørgsmålet er, at man ikke bare kan være sig selv, og man skal være autentisk, og man skal være sig selv, men nogle gange skal man også påtage sig en rolle, og det skal vi kigge lidt på her. Først, inden vi går videre, så vil jeg gerne bede dig om at stoppe videoen og tænke på en lærer eller en underviser, som du har mødt på et tidspunkt i dit liv, som var noget helt særligt. Altså noget helt særligt godt. Hvad var det, han eller hun kunne? Hvorfor er det lige præcis den underviser, som du kommer til at tænke på? Så stop videoen, skriv nogle ting ned og start videoen igen. Der er mange forskellige måder at kigge på lærerroller på. Ivar Bjørgen, som er norsk professor, han har delt lærerrollen ind i 4 kategorier. Vi har tankpasseren, entertaineren, coachen og arbejdslederen. Vi starter herover ved tankpasseren, hvor underviserens syn på deltagernes læring går på, at det er læreren, der ligesom videregiver viden. Altså man kan her måske tale om overgivelse af viden en til en. Så det læreren siger, det er også det eleverne eller deltagerne de lærer. Så her bliver der altså fyldt på. Læreren taler, og eleverne lytter. Hvis vi bevæger os længere over mod højre, så har vi klasserumsundervisningen, hvor entertaineren han befinder sig. Her er der knap så meget envejskommunikation, men det er stadigvæk læreren, der er den aktive. Går vi længere herover mod højre, så møder vi coachen. Det her der er værkstedsundervisning. Læreren her støtter elevernes læring. Han planlægger noget, som eleverne de skal gøre, og han vægter det, at eleverne de arbejder alene eller selv meget højt. Helt herude til højre, der har læreren ligesom givet fri. Der sætter han projektarbejde i gang. Han er arbejdsleder. Så det vil sige, at han samarbejder med eleverne og uddelegerer arbejdet, sådan at det faktisk er dem selv, der skaber deres egen læring. Lærerrollerne her, de skal ikke opfattes som om, at man enten er det ene eller det andet. Men det skal ses som en måde at være på i rummet, i klasserummet, og at man kan indtage forskellige positioner på forskellige tidspunkter, når man har nogle forskellige mål med undervisningen. Vi kan også kigge på lærerrollen ud fra 3 arenaer, ligesom, eller 3 forskellige typer lærere. Og der kan vi snakke om de 3 P'er, nemlig den professionelle, den personlige og den private. Den professionelle lærer vil være udelukkende faglig. Han eller hun vil formidle teoretisk viden, uden egentlig at bearbejde det på nogen måde. Handlingerne her er præget af analyser og metoder. Så det vil sige, det er den professionelle. Hvis vi går over til den personlige lærer, så vil den her lærer også være faglig, men det vil være præget af en saglighed, forstået på den måde, at den teoretiske viden, som læreren har, vil han eller hun bearbejde ud fra den målgruppe, som vedkommende står overfor. Han vil give eksempler fra den virkelige verden, og han vil bruge sin egen indsigt til at få deltagerne til at forstå det bedre. Læreren her har en høj grad af situationsfornemmelse og indfølingsevne, og kan altså også ændre vej undervejs, hvis han opdager eller hun opdager, at eleverne de ikke er med. Så det vil sige, at han har både fokus på sine egne behov og andres behov. Hvis vi møder en privatlærer, så er det en, som har inviteret sine deltagere ind i den del af personligheden, som er, som navnet siger, privat. Og det er i virkeligheden der, hvor vi kun inviterer dem ind, som vi har lyst til at invitere ind.
En privat lærer vil bruge sine egne erfaringer, mere eller mindre ubearbejdede. Altså den teoretiske viden vil træde til side for erfaringerne. Og det vil også sige, at det mål, der er med undervisningen, ikke er tydeligt. Det vil være tilfældigheder, der råder, og læreren her vil synes en hel masse. Det er den private lærer, som også kan komme ud på gyngende grund, om man så må sige, fordi at man kan blive ramt på nogle steder, som ikke er meningen, når man står i en lærersituation, når man er lærer. Så vi skal tilstræbe den her professionelle, personlige lærerrolle. Hvis vi kigger på lærerrollen og sammenholder det med Illeris, som I jo har stiftet bekendtskab med før, så kan vi kigge på Illeris' dimensioner i læringen. Der er den kognitive dimension, viden, færdigheder, forståelse. Der er den psykodynamiske dimension, som handler om identitet og personlighed og motivation. Og så er der samspil og samfundsdimensionen, som handler om samarbejdsevne, kommunikation, engagement osv. Hvis vi kigger på den samme trekant, dimensionerne, og så kigger på, hvad er det for en lærerrolle, der knytter sig til de forskellige dimensioner. Til den kognitive dimension, der er det vigtigt, at læreren han har en høj grad af faglighed, han skaber overblik og sammenhæng og struktur i det faglige stof, sådan at eleverne eller deltagerne kan tilegne sig stoffet bedst muligt. Den psykodynamiske dimension i lærerrollen, det handler om, at læreren har en personlig stil, som støtter de lærerne. Han viser respekt, han er samarbejdspartner, altså han skaber eller vækker motivationen hos deltagerne med de ting, som han gør. Samspilsdimensionen, den handler om, der handler lærerrollen om det at kunne skabe et godt samarbejde på holdet, altså være med til at skabe en god kultur. Det at deltagerne får mulighed for at samarbejde og udveksle holdninger osv. Det betyder jo, at når vi kigger på de her tre dimensioner, jamen så er det jo ikke nok. Det er ikke nok at være den faglige lærer, som kan formidle sit stof. Man skal også kunne give feedback og støtte og være sparringspartner, hvis nogen har det svært, eller de bliver udfordret på en eller anden måde. Samtidig med, at læreren er den, der ligesom skaber det gode samspil på holdet, og er med til at skabe et godt klima. I stedet for at være den, så at sige, jeg er en skraplærer, eller jeg er sådan en, som gør et eller andet, så kan det være en god idé at prøve at kigge lidt på, hvad er det egentlig jeg gør? Hvad er det for en kasket, jeg tager på i løbet af en lektion? Nu kommer der nogle eksempler, som er nogle af de roller, man indtager i løbet af en undervisning. Man er både formidler og lytter, vært, velkommen til mit klasselokale, men måske også kontrollant. Har de nu løst opgaven rigtigt? Har de forstået, hvad jeg har bedt dem om? Eksperten, hvis nogen stiller et spørgsmål, hvordan var det nu det var, så fortæller man noget af det, man ved. Indpisker, se nu lige at komme i gang og få lavet noget. Eller motivator, eller konfliktløser, hvis der opstår nogle gnidninger internt på holdet. Og leder af klassen og alt muligt andet. Lige her til sidst, der får I nogle billeder af nogle lærere, og jeg vil gerne bede om at tænke på, hvad det er for nogle roller, og hvad det er for nogle dimensioner i læringstrekanten, som de her lærere, de befinder sig i. Hvad er det, de kan? Vi har Mr. Keating fra Døde Poeters Klub, lektor Blomme fra Det forsømte forår,
Rita fra tv-serien. Og hvis du kender nogen af dem, så tænk på den lærer, som du skrev, som du har stående på dit papir fra starten af videoen. Hvad er det så for nogle roller, de indtager? Og hvad er det for nogle dimensioner i læringstrikanten, som de arbejder med her? Og det tager du med til undervisningen, når vi ses næste gang.